Stænderforsamlinger var, hvor folk mødtes i deres kaster i samfundet. De 4 stænder var adelen, gejstligheden, borgerne i byerne og bønderne. På stænderrådsforsamlingerne diskuterede man statens økonomi og andre politiske spørgsmål. Han bestemte dog ikke noget, men rådgav kongen, der selv kunne bestemme, om han ville følge rådene. I 1848 blev enevælden afskaffet, da Frederik den 7. erklærede, at han ikke længere så sig selv som enevældig monark. Han gav martsministeriet ansvaret for regeringsførelsen og gav dem også opgaven at skrive valg, som skulle vedtage Danmarks første grundlov. Da grundloven i 1849 blev underskrevet, betød det, at en mand, som så var kongen, nu ikke længere lavede lovene og dømte folk, hvis de overtrådte dem. Nu fik andre også indflydelse på, hvordan landet skulle styres. I 1901 fik Danmark systemskifte. Man gik over til parlamentarisme. Højre, der havde haft magten fra 1865, fik 8 ud af 113 mandater og blev dermed kun det tredje største parti ved valget i 1901. Pladsen som det største parti blev overtaget af bondepartiet Venstre. De fik 76 mandater. Kongen havde svært ved at afgive magten til Venstre, men følte sig nødlaget til det. Siden da skal man have et flertal i Folketinget for at blive statsminister. Da grundloven i 1849 blev underskrevet, var der grupper, der var udelukket fra politisk deltagelse. De grupper er senere hen blevet kaldt de 7 F'er. Det var fruentimmere, folkehold, fattige, fallenter, fjolser, forbrydere og fremmede. De eneste, der faktisk havde valgret, var mænd over 30 år, der havde en vis indkomst og ejendom. Det betød, at 85% af befolkningen ikke havde stemmeret. Men ved grundlovsændringen i 1915 blev underskrevet, kunne næsten alle stemme til Landstinget. Et par år før havde de fleste grupper fået lov til at stemme til kommunevalg, men nu var der fuldstændig ligestilling med hensyn til stemmeret. Dog kunne folk med fattighjælp ikke stemme, og i dag er der krav om, at man har dansk statsborgerskab for at stemme til valg. Med grundlovsændringen i 1953 blev valgretsalderen nedsat fra 25 til 23 år, samt det blev Landstinget afskaffet. En ændring krævede støtte fra 45% af dem, der måtte stemme. Ved folkeafstemningen om loven stemte 78,8% for ændringen, men ikke mange danskere stemte den dag. Da stemmerne blev talt sammen, havde 45,8% af de stemmeberettigede stemt ja, og ændringen var lige akkurat blevet vedtaget. Den nye grundlov gav mulighed for en kvindelig tronfølger, dog ikke hvis kongen også havde en søn. Mange mente, at det var spørgsmål om, hvorvidt 13-årige prinsesse Margrethe en dag skulle være regent, der sikrede tilstrækkelig deltagelse ved folkeafstemningen.